Drømmer du om at blive en hurtigere, stærkere og mere målrettet løber eller triatlet? Står du over for dit næste store løb, eller ønsker du bare at sætte en ny personlig rekord? Mit navn er Claus Gillevang. Jeg er uddannet løbetræner, 80-20 endurance coach samt uddannet og certificeret Ironman U-coach. Jeg kommer med en baggrund som oversergent i forsvaret, hvor jeg har været faglærer i idræt. Jeg har blandt andet kurser inden for anatomi, fysiologi, skadesforebyggelse og svømning. I dag er jeg coach og aktiv triatlet. Jeg har blandt andet gennemført Ironman København, Ironman på Lanzarote, samt flere halve Ironmans, altså det vi kalder 73, både herhjemme i Danmark, men også i udlandet. Træning fylder selvfølgelig en rigtig stor del i mit liv, men for mig der handler det ikke bare om at krydse målstregen. Jeg kan rigtig godt lide processen, altså arbejdet på vej til målet. Det er også her, jeg som coach kan skrue på de små, men vigtige detaljer, der gør, at du bliver hurtigere, stærkere og bedre. Jeg hjælper løbere og triatleter med struktureret, målrettet og effektiv træning, og jeg kan helt sikkert også godt hjælpe dig.